Kan hun høre, der sker lidt derude bagved. Der er nogen, der bruger en motorsav og lidt. Og det er også fint nok, hun står og lytter. Men jeg vil stadig have, hun har fokus på traileren. Selvom der sker noget bagved. Så hvis hun begynder at dreje hovedet og fokusere på noget andet, så beder jeg hende bare lige pænt om at fokusere tilbage igen. Og smider vi med dem. Værsgo. Det var godt. Det var godt. Her valgte hun selv at gå ud, så jeg beder hende bare pænt om at komme frem igen. Jeg begynder ikke at hive i hende eller noget. Jeg holder bare ved. Man kan i øvrigt heller ikke hive i et nylonreb som det her med bare hænder. Så skal man altså have handsker på. Så jeg bruger ingen kræfter. Jeg holder bare ved. Det var godt. Det var godt. Hun har bare lige brug for at komme ud og trække vejret. Jeg beder hende bare om at gå frem igen. Stille og roligt. Ja. Ja. Det var godt. Det var godt. Nu bliver hun lidt hektisk i hendes bevægelser. Det ønsker jeg ikke. Så derfor så tager vi lige nogle halveje her på vejen op. Jeg ønsker ikke, hun skal begynde at løbe op i traileren. Fordi der slukker hun hjernen. Og så går hun over i sådan et instinktivt stressmode. Og der lærer hun ingenting. Det kan godt være, at vi kan læse hende. Men jeg vil have, hun tænker. Jeg vil have, hun er rolig og komfortabel med det. Sådan her er. Tak skal du have. Så går vi ud. Og igen, jeg prøver ikke at styre hende. Når hun gør det, hun skal, så får hun snor. Og det her, det skal jeg ikke træne dagen før, man skal køre til stævne. Eller skal køre. Og man skal heller ikke bede en masse ridemæssigt om den, samme dag man træner det her. Det er mindst lige så hårdt som ridning med læring for ryggen. De bliver meget trætte i hovedet. Så man skal sidestille det med den daglige træning. Man kan selvfølgelig ikke se det udefra, men hun står og kigger sig lidt omkring, og det skal hun have lov til. Hun vælger selv at gå ud. Jeg følger bare lige med her. Man holder presset på hende og beder hende om at gå frem igen. Nu prøver hun lidt forskellige ting. Hun prøver lidt fra højre, lidt fra venstre. Og lidt bagud. Lidt af hvert. Fordi nu synes hun ikke, det er sjovt mere. Hun har været deroppe. Så hun prøver lige, om der ikke er noget andet, der kunne generere den her godbid og pause. Og så bliver jeg lidt insisterende, men stadigvæk rimelig og venlig. Og ikke noget med at begynde at hisse sig op eller hive i den. Det var godt. Tak skal du have. Så går vi ud. Det skal selvfølgelig generere noget behageligt, når hun så gør det, jeg beder hende om. Så kan vi jo så gå herud. Til vores helle. Kom. Det var godt. Nu kender jeg jo ikke hende her i forvejen, men jeg så jo i starten,
Da jeg begyndte hen fra jorden, og lige de første par gange, hun var oppe af rampen, hvor godbidfikseret hun var. Og nu er det altså traileren, der fylder mere hos hende, og det fortæller mig at den faktisk er et problem for hende. Nu er det altså ikke de her kiks, der er det vigtigste. Og det er et ret vigtigt signal at have i mente, så man ikke får presset hende for meget, fordi hun er ikke nødvendigvis typen, der viser sit ubehag sådan enormt tydeligt. Nogle heste er jo meget voldsomme og hopper rundt, og det kan hun sikkert også komme til, hvis man presser hende for meget. Så derfor så vil jeg hellere have, at hun synes, det er hyggeligt og godt her, at hun får fred og ro til at tænke over tingene, og jeg ikke får presset hende ud i, at hun skal stå og hoppe. Og hvis hun pludselig ikke vil tage godbiden, så er den rigtig gal selvfølgelig. Men ja, det vil hun godt endnu. Men hun er ikke nær så fikseret. Tak skal du have. Hun er jo et meget godt eksempel på, at hun virkelig ønsker at gøre det, man beder hende om. Hun synes bare, det er rigtig svært. Det er ikke spor hyggeligt at stå heroppe i den kasse. Og derfor er det vigtigt, at vi er fair. Så vi skynder os langsomt. Og hun har lige brug for at gå ud, og det er også helt i orden. Vi går bare lige op igen her. Okay. Hun skal være ret sikker på, at hun kan komme ud, når hun har brug for det. Hvis vi begynder at holde hende fast og binde hende, så snyder vi hende jo. Og så får vi i hvert fald ikke en hest, der går op tillidsfuldt. Fint, så går vi ud. Kom. Kom. Og tilbage til Helle. Jeg synes også, man kan se en tydelig forskel på hende nu. Hun er træt i hovedet. Hun har rykket rundt på nogle brikker. Hun har været rigtig, rigtig sød til at følge med. Også selvom hun ikke hele tiden har syntes, det var hyggeligt. Så har hun gjort det alligevel. Hun har haft behov for lige at gå ud i ny og næ og sikre sig, at hun ikke blev fikseret deroppe. Og hun havde muligheden for at komme ud lige og trække frisk luft. Men hun er fulgt med op igen, uden noget ballade. Og det skal vi også huske at belønne, og ikke overtræne en venlig hest. Og derfor så skal hende her ikke gøres færdig i dag. Det vil være synd. Det er ikke et spørgsmål, om man ikke kan, for det kan man. Man kan nå virkelig langt med pres på heste, hvis man forstår at fjerne det i det rigtige øjeblik. Men det er jo vores ansvar, at hesten bliver ved med at synes, det er lidt okay, det vi gør. Er du sød at spytte den der ud? Tak. Kom. Så hun skal ikke så meget mere hende her. Hun skal også belønnes for at have gjort det rigtig godt. Det var godt. Det er lidt spændende. Ja. Det var godt. Kom, så går vi ud. Og stopper. Kan vi gå et skridt frem også? Kom. Det var flot. Dygt. Jeg vælger at stoppe hende for i dag. Hun har, selvom hun tydeligvis ikke bryder sig om traileren, Så valgte hun at blive op hos mig, da jeg bad hende om det. Stå, og vi kunne gå et par skridt tilbage, uden hun sådan ligesom blev grebet af stemningen og røg tilbage. Og jeg kunne stoppe hende på rampen og trække hende frem igen. Det viser, at hun har lært noget, og det vil jeg ikke drive rovdrift på. Og derfor så stopper jeg hende for i dag, og så fortsætter vi hende tidligst om 2 dage. Hun skal lige have en dag at sunde sig på, fuldstændig ligesom hvis man har lært dem en eller anden vanskelig øvelse i sin ridning, så vil vi heller ikke blive ved med at forlange runde efter runde. Så vi stopper her og trækker ned.